Hej alle sammen. Velkommen til den her video. Og jeg har en helt bestemt gæst med i den her kækker. Her kommer hun. Hej Mathilde. Hej Frederikke. Det var Det ikke er så... så Frederikke. Ja. Og vi to hedder. Mathilde og Frederik. Du er den bedste YouTuber. Ja. Hedder vi to. Og jeg fortæller alt, vi kan få til YouTuber. Den første. Og du ved nok, jeg lige har fået YouTube-kanal for ikke så lang tid. Og jeg er faktisk ved at få en video ud. Til jer herhjemme. Ja. Jeg håber, I gider at se den. Husk at give en like. Jeg tror, min bror hed vist Frederikke... Jeg tror, den hed Frederikke Kirk Svendsen eller sådan noget. Frederikke Kirk. Ja, det tror jeg også. Ja. Men vi kan ikke se det nu. Vi skal lige have den her færdig. Vi skal nok fortælle jer det nok i sidste video eller sådan noget. Jeps. Ja. Så nu fortæller jeg om YouTube. En gang, jeg tror jeg er stadig YouTuber, jeg var 11, tror jeg. Så nu har jeg været i YouTube i 2 år nu. Og så jeg glæder mig til den her år, og det bliver helt fedt. Jeg skal lave vlog, jeg skal lave sommerferie. Det er jo sommerferie lige nu. Og der er ikke særlig lang tid til, vi skal i skole igen. Ja, så jeg glæder mig. Så jeg fortæller om alt, vi kan bruge til YouTube. Sammen for Rikke. Så den første video, det var egentlig på S. Og så kan vi filme noget. Og det har jeg præcis nu. Og vi er færdige med at filme dem. Så trykker du på den der firkant med en pige på. Trykker du send til kameraet. Så trykker du der, og så skal du bare ventes. Og så trykker du bare på YouTube. Og så kan Min video er snart færdig. så I kan gå i YouTube. Så kan trykker du på den der, hvad hedder det, filme kamera-agtige noget. Trykker du der. Og så trykker du på udføre næst, og så skal du bare skrive, hvad den hedder, din YouTube, du er i gang. Det, ja, så er det det, du tager i særlig. Jo, det tager ikke lang tid at få onkel og syge. Ikke også svare rigtigt? Hvad så lang tid? Altså, YouTube og syge. Ja, det tager lang tid at oprette det nogle gange. Ja, fordi iPad'en kræner nogle gange. Det er ikke særlig lang tid siden, jeg fik min bror. Det regner! Vi skal nok Så, jeg tror, I kan lide den her video. Tak for, at I så med. Giv en like. Ikke kan. Det er godt nok en hurtig video. Ja. Giv en like. Hvis I ikke kunne lide den, så kan I bare sige den der i tommelfingerne. I skulle lide Det er den. da klart, hvis de giver ned til. Det var da en mega kort video. Ikke lige give tom. Og ja, tak for, at I så med. Jeg ved, hvem der giver tommel op. I kan ikke lide den eller noget. Jeg giver tommel down. Okay, det var... I vil gerne skrive en kommentar over. Så hej hej. Ses, baby.